I dag har været en rigtig hektisk dag. I går sluttede jeg af med at snakke om, at vi havde haft indbrud i vores bil. Det meste af dagen i dag er gået med at finde hospital og få medicin og få sonde og få mad til Sisse. Nu er det hele lykkedes, så nu har vi mulighed for at rejse videre. Her i eftermiddag skal vi så nå det, som vi ikke nåede i går. Vi skal ind og se Gamla Stan. Stockholm er jo kendt som Nordens Venedig, og der er rigtig mange tilbud af forskellige slags kulturelle og teater og alt muligt. Men vi kan jo ikke nå det hele. Vi har lidt begrænset tid. Så vi har valgt lidt ud, og det vil sige, at vi tager en slentretur rundt i byen og ser, hvad vi nu falder over undervejs. Selvom vi ufrivilligt fik en ekstra dag i Stockholm, fik vi desværre ikke tid til at se særlig meget af byen. Men vi fik nye forsyninger af mad og medicin til Sisse, så nu kan vi fortsætte vores tur nordpå. Næste stop er Umeå, ca. 640 km nord for Stockholm. Det er en lang tur, men vejene skulle være gode, og vi er alle ivrige efter at komme videre. Vi skal bo på First Camp Umeå, en femstjernet campingplads, og vi glæder os til at se, hvad en svensk luksuscampingplads kan tilbyde. Så er vi ankommet til Umeå. Vi er godt trætte. Vi har kørt 650 km i dag. Og klokken er faktisk næsten 9, som det skulle man ikke tro. Så nu gælder det bare om at få kompletten op og få slappet lidt af resten af aftenen. Og så skal vi ud og have en masse gode oplevelser i morgen. Nu er vi endelig kommet på plads. Nu er klokken 11 om aftenen, og kigger man ud, så er det stadigvæk dagslys, eller i hvert fald noget, der ligner. Nu skal vi ikke så tidligt op i morgen, så vi kommer nok til at sidde lige og slappe af en times tid og hygge os med en lille øl eller et glas vin. Det er jo en af de ting, der er dejligt ved at være på ferie. Så nu er det helt slut med at filme i dag, for I får ikke lov at se mig sidde og drikke øl. Hvorfor First Camp Umeå har 5 stjerner, det ved vi ikke. Der er intet specielt ved pladsen, og den kan ikke tilbyde mere end en 3-stjernet dansk campingplads. Men det er en meget stor campingplads. Der er ca. 350 enheder med strøm. Heraf er ca. 100 enheder komfortpladser med både strøm og vand. Alle enheder er rimelig store og helt plane. Man kan vælge, om man vil have græs eller grus som underlag. Desuden er der ca. 100 hytter og en del teltpladser. Der er kun én servicebygning på pladsen. Den ligger midt på pladsen og har desværre hverken bade eller toiletter nok i forhold til pladsens størrelse.
Campingpladsen er kun belagt ca. 25%, men vi har ventetid, når vi skal i bad. Men både toiletter, baderum, familierum, køkken osv. er meget flotte, rummelige og rene. Ellers kan campingpladsen tilbyde mooncars, forskellige spil, hoppepude, legeplads, piknikområde, friluftsscene og en super minigolfbane. Den er rigtig sjov at spille på. Bjarne og Line gik en runde, og Line bankede Bjarne godt og grundigt. Cirka 30 km fra campingpladsen ligger Elgens hus. Her kan man komme helt tæt på de store og noget specielle dyr. Især Line glæder sig meget til at se elgene. Vi er nu taget ud for at se Elgens hus, en elgefarm. Vi har hørt, at der er små kalve og store voksne, som man kan se og komme helt tæt på. Der er også et museum, hvor man kan følge elgens historie. Og så er der en restaurant. Men lad os da komme ind og se det. Elgens hus var en stor oplevelse. Først kom vi ind til de små kalve, hvis man altså kan kalde det en kalv, der måler 1,5 meter over ryggen. Der var 6 i alt i forskellige aldre, og de var rigtig søde og kære. De største af dem ville gerne lege med de besøgende mennesker, men jeg tror, at kalvene syntes, vi var lidt for kedelige. Der var nemlig ingen af gæsterne, der ville slås for sjov eller løbe bukkespring ude på enden. Vi blev taget med ud i en lund, hvor vores guide lokkede en af stedets elge frem. Først prøvede han at kalde den til sig. Da det ikke hjalp, lokkede guiden med gulerød og frugt. Og det virkede. Vi troede ikke helt vores egne øjne, da vi så en stor skygge mellem træerne blive den store elg, der majestætisk kom gående imod os. Den var enorm. Den var 180 cm over ryggen og 2,5 meter i alt. Dertil kom så den skevir. Han er 10. 10 år? Ja. Han börjar bli lite gråårig, va? Ja, han är sträv. Det är som älgarna, när de är 10 år, då står de ju på topp. Ska vi titta hitåt då? Fra Umeå kørte vi til Storforsen, Nordens største fos, der endnu ikke er omdannet til et kraftværk. Den ligger 290 km fra Umeå, og den er hele køreturen værd. Vi tilbagelagde de 290 km på udmærkede veje, men det var en gabende kedelig tur. Vi er efterhånden blevet rigtig trætte af at kun at se skov, skov og atter skov på vores køretur igennem Sverige. Vi længes efter at se andet landskab, og det fik vi endelig at se i Storforsen. Nu har vores tur efterhånden bragt os temmelig langt nord. Og på turen videre til, hvor vi skal sove i nat, Gällivare, skal vi lige se Storforsen, som jeg tror nok er herinde. Det lyder sådan i hvert fald. Og den skulle være på sit højeste her omkring midsommer. Og da det var midsommer sidste weekend, så forventer vi at se en masse vand. Her ved Storforsen er de meget, meget handicapvenlige. Parkeringspladsen den ligger egentlig oppe på bakken der. Men har man handicapskilt eller er man med barnevogn, så kan man parkere hernede. Der er rigtig gode tilkørselsforhold for handicappet. Hele vejen ud til fossen er der gangbro, så man kan komme derud med både kørestol og barnevogn. Ja.
Storfossen, og Storfossen er et virkelig imponerende syn. Det er Nordens største foss. Den er 600 meter lang, og den har et fald på 50 meter. Og der er virkelig tryk på vandet. Som jeg sagde tidligere, så er det på den her årstid, at den absolut er på sit højeste. Og det kan man godt se. Vi brugte et par timer på at se os mætte i den fantastiske natur omkring Storforsen. Men så var det også blevet tid til at køre videre. Vi skal videre mod nord, nærmere bestemt Gällivare i Nordsverige.